Hvad så alle og velkommen tilbage til endnu mere Pixelmon herinde fra min single player. Uh, smid et kæmpe fedt like, altså vi, vi, har, vi, har, en lille stor aftale her, en lille stor aftale. Husk at like, del videoen og alt den fisk der, fordi det er super, super vigtigt, at uh, I viser jeres support for den her serie. Så kan det nemlig være, at vi får en sæson 3 af uh, Pixelmon server. Det kunne være lidt fedt, kunne det ikke? Det er op til jer. Anyway, uh, sidste gang, der, der fik vi samlet nogle røde bær. vi fik fanget Pikachu her, som vi også har et navn til, som vi faktisk også skal få navngivet, hvilket jo bliver super, super spændende. Så jeg har jeg fået lavet nogle pokeballs her, mens jeg har været offline. Jeg kunne faktisk lave nogle flere diske ud af det her. Sådan. Det kan vi i hvert fald lige vente med til lidt senere. Jeg gider ikke stå og hamre løs. Uh, det, det er altså ikke for sjov. Vi skal vi skal også snart have skaffe noget materialer til en auto uh, en autofønnes uh, anvendelse. Hvad fanden den hedder? Uh, det kunne være lidt lækkert. Anyway, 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 anyway. Vi skal uh, i i dagens episode. Jeg tror i dagens episode, at vi uh, skal skal udforske lidt området her. Jeg, som I kan se, så er jeg installeret mappet her, uh, men jeg har valgt ikke at bruge Øh, ikoner af, af Pokémon'er Simpelt fordi Ja, der var nogen af jer der synes der var snyd Og der var nogen af jer der synes det ikke var snyd Jeg tænker at, øh, at Jeg beholder det fra lige nu i hvert fald Jeg kan altid slå det til senere Men lige nu, lad os prøve at spille det øh, Så clean som overhovedet muligt Jeg vil personligt ikke selv sige det er snyd Men alligevel Ja, lad os, lad os nu lige lade være For nu øhm, Ja, lad os øh, Lad os gå på et lille eventyr her. Jeg har fået installeret de her her. Uh, og uh, lad os kalde det her base. Jeg vil ikke kalde det hjem endnu, fordi det skal vi nok få lavet senere. Sådan base lige her, så kan vi altid finde hjem, og det er det der er så smart med uh, det her map her. Nu kan vi jo så uh, tillade os selv at, at udforske en lille smule. Uh, vi skal vi skal få trænet vores træstop her. Vi skal få øh, givet navnet til Pikachu, hvilket de får at se senere. Øh, så kan det jo være, at vi kan finde en ny Pokémon, der kan join vores, øh, join vores gang. Vi har også vores Pokédex her. Vi har, vi har, vi, har, fanget to og set tre. Mm -hmm. Tæller det her, så vores se en så. Hvis nu man slår det op. Hey, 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 Kan vi ikke... Okay, kan vi så scanne dig? Hvordan hvordan, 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 gør man det? Kan, kan, man scanne dem sådan her? I don't think so. Det kan man måske ikke. Sådan der. Okay, det kan man godt, man skal bare tæt nok på. Okay. Hvad med dig? Kan vi ikke også lige få scannet dig? Skide godt. Fordi jeg tænker da, at vi kan da lige så godt få så mange ind i dæksten, som både muligt. Det kan godt være, at vi ikke skal fange dem alle sammen. Men, men vi kan jo lige så godt, kan vi ikke? Jeg har også lige en lille sød magic her der selvfølgelig er fanget. Uh, ikke så godt, selvfølgelig. Okay. Lad os, uh, lad os prøve, at uh, vi skal ikke fange den her. Gør damn Stop med at kvæle dig selv. Okay. Vi skal ikke fange den, men vi kan, lige så godt, vi kan lige så godt få lidt ud af den, ikke? Den, den har jo noget XP på så det er helt sikkert. Så uh, det kan vi lige så godt få, få en lille smule ud af. Trastomp kan jeg jo gå i level. Uh, hvilket jo kunne være super, super fedt. Uh, dig skal vi også lige få scannet. Sådan, Fordi man kan jo nemlig se en lille smule information om. Øh, om de forskellige her. Der står River at Dawn og Morning. Mm -hmm. Lige præcis. Uh, og her med Job. Står her. Hvor den spawner henne. Altså det, det er fantastisk. Det er virkelig, virkelig fedt. Uh, lad os tage den her. Uh, lille shard her. Jeg kan ikke huske hvor mange shards jeg i forvejen har. Men vi vil selvfølgelig gerne have en masse, fordi planen er, at vi skal få udviklet vores Pikachu senere. Jeg, jeg ved ikke, jeg er ikke typen, der, der som sådan kan lide Pikachu. Det, det, øh, det forstod nogle af jer måske også øh, på mig i går. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Du vil gerne angribe mig, kan jeg mærke. Ved hvad, hvad? Skal vi slås? Skal vi slås? Er det det? Ved hvad, hvad? Lad os slås. Razor Leaf. Kom så. Turtwig. Vis vis hvad du kan, vis hvad du kan. Du er, du er den stærke her. Absorb, kan vi lige få det sidste liv her tilbage? Okay, det var så ikke det værd, kunne jeg se. Måske vi kan bruge det igen. Og så er det måske det værd. Ja, det er så. Level 14. Ja, tak. Okay, okay, okay. Skide godt. Så jeg nogle flere shards, det gjorde jeg. Fordi dem vil vi det selvfølgelig gerne have. Selvfølgelig vil vi gerne have dem. Okay, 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 okay. Der kunne vi godt lige at scanne, kunne vi ikke? God damn it. Kan vi scanne dig? Nej, I er alt for langt væk. Hvad er det for noget fis? Åh, ja. Okay. Skidegodt, godt. Der er også en chart dernede. Den tænker jeg selvfølgelig også lige, at vi skal have. Men vi skal selvfølgelig også ud og udforske. Det er ikke nok med, at vi bare render rundt her og ligner idioter. Geodude. Sådan, du har også scannet nu. Clefairy, der vil vi gerne scanne, hvis vi får lov. Sådan der. Skide det godt. Det der, vi, vi, har, vi har ikke rykket os særlig meget. Okay, vi har ikke rykket os særlig meget. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. I'm so sorry. Det er hvad der sker. Det er hvad der sker, okay? Vi har næsten allerede en uh, Thunderstone. Hvor er det vildt. Okay. Der var lige en enkelt mere der. Lad os lige få den Lad os lige få den aller sidste. Nu kan vi lige så godt. Nu kan vi lige så godt. Uh, hvad er det, jeg ser deroppe? En pokeball. Mhm. Mm det vil vi gerne have. Det vil vi rigtig gerne have. Hvad er der i? Shit chill. Ej, det lød forkert. Det var, det var ikke lige sådan men, vel? Damn. Men øh, jeg, kan, jeg kan altså ikke huske, hvad de gør. Kan vi ikke også lige scanne dig? Staravia. Ja, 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 ja. Og hvad med dig? Dig ved jeg ikke meget om, fordi du får en Moon, og det, det er ikke lige det, det spil, jeg spiller mest. Uh, sådan set. Nej. Nej, det er jo ikke lige et spil, jeg gav en chance. Uh, men Sword and Shield, det kommer jeg til at game. Det kommer jeg til at game, det er helt sikkert. Lad os uh, få kigget lidt her rundt omkring. Vi møder en masse nye Pokémon'er her. Hvilket jo er fantastisk. Vi skal nok også ud og fange en lille smule uh, en gang i fremtiden. Men lige nu, der er det skulle bare lige at øh, at få samlet eller udforsket området, vi har med at gøre. Vi har ni stones, og hvilket, det, er jo, det er jo fantastisk. Det er jo virkelig, virkelig fantastisk. Skal vi ikke også lige navngive vores Pikachu, nu hvor vi er i gang, og så kan vi endelig fortsætte eventyret, øh, som vi har vi taget på her. Skal vi ikke gøre det? Det tænker jeg, at vi gør. Navnet, jeg har valgt, øh, altså det... Det var bare instantly. Det er selvfølgelig det, den skal hedde. Uh, det var en af jer, der skrev, at den selvfølgelig skulle hedde Lieutenant, Lieutenant Search. Fordi det er nemlig fra serien uh, Gymledere nummer et eller andet fra, uh, fra uh, Kanto Region, der har, uh, der har en uh, right sådan set. Uh, men ja, det er simpelthen lederen, der hedder uh, Lieutenant Search. Så altså bare search. Jeg kommer til at kalde dem search fremover, fordi, Lieutenant, det, det er alt for langt, okay? Det er alt for langt. Hey Dirling! Hov, oh, Dirling. Sådan. Skidegodt. godt. Det er også super fedt, at man øh, lige hurtigt kan finde deres typer, og sådan lidt. Fordi at, øh, det er ikke altid, man kan huske dem alle sammen. Så kan man heldigvis slå det op i sin øh, ordbog, man har her. Hvilket jo er fantastisk. Okay. Men ham er Lieutenant Search, eller Search, nu sagde jeg godt nok, jeg vil kalde ham Search fremover, men nu bliver jeg ved med at kalde ham Lieutenant. Jamen, han har simpelthen en right you. Og hvorfor tror I, at vi har samlet en masse Thunderstones, spørger du nok? Jo, svaret er meget simpelt. Svaret er, at jeg ikke kan ramme knappen til at scanne den her Electrite. Marie, Yes, skidegodt. godt. Ej, svaret er selvfølgelig, at vi også skal have en Raichu. Selvfølgelig skal vi have en Raichu. Hvorfor skal vi ikke have en Raichu? Det er jo lidt det der spørgsmål er det, ikke? Så ved hvad, lad os øh, lad os hurtigt øh, få craftet her et tidspunkt øh, en lille... Øh, uh, de her, de kan vi selvfølgelig godt bruge. Dem skal vi kunne sælge her senere. Ej, de fylder til gengæld meget. Kan vi mine dem her? Nej, okay der fik, vi, der fik vi altså svaret. Det kan vi ikke. En shopkeeper. Selvfølgelig sælger du en funderstå, men ved du hvad? Du kan købe dem her af mig i stedet. Du kan simpelthen købe dem her af mig i stedet. Sådan der. Værsgo, værsgo. Og værsgo. Øh, ja, værsgo. Masser af penge til mig her. Skide godt. Okay, der, Potions, dem sælger vi ikke. Ved du hvad? Tusind tak for dem. Dem kan jeg selvfølgelig godt bruge til noget. Øh, men det, jeg tænker, vi gør nu, det er, at vi laver en crafting bench. Eller også så finder vi bare tilbage til vores øh, base. Øh, og så det, vi gør, det er, at vi selvfølgelig vil udvikle vores øh, Pikachu-navngivet Lieutenant Search. Aha, en hemmelig Pokéball. En heavy ball var der i. Mm -hmm. Spændende, spændende, spændende. Men hvor meget vi kan bruge det til, det ved jeg sgu ikke hvor langt er vi, hvor langt er vi? hvor, langt er vi? hvor langt er vi ude? Jeg bliver ved med at ramme den forkerte knap. Jeg skal ikke trykke U, jeg skal trykke I. Måske jeg lige skal unbind den, og så bind den til noget andet. Jeg ved det ikke. Jeg ved det sgu ikke. Men lige nu, der går jeg bare rundt og skatter en masse. Og det er selvfølgelig super, super fint. jeg synes i hvert fald, det er fedt. Fordi nu har vi allerede 22 forskellige ting her. Vi kan, vi kan, jo, vi kan jo kigge dem alle sammen, hvilket jo er super, super fedt. Jeg kan høre en Abra. Der er en April Vi skal ikke komme for tæt på Lad os kaste pokéball. Vi prøver igen vi vi, vi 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 prøver igen Vi Men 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 Hvordan kaster vi helt herom? Hey, Abra, kom tilbage! Denne gang slipper du ikke afsted, Abra. Jeg har dig lige, hvor jeg vil have dig. Okay. Øh, vi satser. Vi satser. Kom on. Vi har ikke tid til at angribe dem, fordi den, det eneste, den kan finde ud af, det er at teleport. Så please, Abra. God det! Nej. Og det er ikke en shiny, det der. Abra, hvor er du af? Abra? God Men ved I hvad, i det mindste kan vi teste den her hoot, hoot Skal vi ikke gøre det? Det tænker jeg i hvert fald, at vi kan gøre. Så det vi gør her... Okay, vi skulle måske ikke have startet med... vi skulle måske ikke have startet med Tøytwig. Okay. Ja, du brugte pæk. Okay, skide godt. Lad os prøve at bruge Shock, fordi det skulle gerne være super effektivt imod den her lille fugl. Øhm, sådan der. Lad os prøve en gang til. Yes, skide godt. Ikke dræb dem. Ikke dræb mig. Skide godt. Lad os bruge en lille super potion. Bare lige for at være på den sikre side. Jeg ved godt, nogle af jer vil tænke, hvad fanden laver du, Foxy? Altså, du bruger da bare ikke sådan en. Og, og, jo, det gjorde jeg. Det gjorde jeg. I'm, I'm, so sorry. Og jeg gør det igen. Jeg gør det simpelthen i gang til. Fordi jeg vil gerne have, at Pikachu overlever det her. Jeg vil gerne have, at Search overlever det her slag her. Og, og, som I kunne se, det var selvfølgelig det værd. Selvfølgelig var det det værd. Quick attack. Boom. Skide godt. Lækker, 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 lækker. jeg måske ikke lige den der power weight. Det kunne være, at vi kunne bruge den til et eller andet. Sådan der, en, en, en might, might et eller andet. Jeg kan fandme ikke huske, hvad det hedder. Men ved hvad? Det er lige bare... En stor abra. Hvad er der boss over den? Kan den overhovedet noget? Den abra der. Det finder vi ud af nu. Det finder vi ud af. Ja, så kan jeg kun teleport. God damn it. Jeg kan godt se, hvad du vil. Radicate. Ja, selvfølgelig vil du gerne angribe, men ved du hvad? Jeg bliver nødt til at løbe. Jeg bliver nødt til God damn it. Så lad det være. Lad mig løbe. Please, jeg vil bare gerne hjem. Jeg vil bare gerne hjem. Kan du ikke lade mig løbe? Please. Okay. I see how it is. Løb. Sådan er. God damn it. Og hvad vil du? Hvem er du? Level 7 træner, ved du hvad? Spil af XP, altså. Okay. Øh, uh, Shock. Lad os bare køre den. No, Nå, no, nej, no, du er ground, selvfølgelig. Okay. Og så løber du. Ved du hvad? Det er fint. Det er fint. Først så løber Abra, og så løber du også. God David, it, Okay, lad os lige craft en pokeball tilbage her. Så der var en af dem, der gik i stykker, fordi vi var efter den abra der. Nå, hvor ser du sød ud. Men øh, jeg vil sgu ikke have dig. Det vil jeg sgu ikke. Sådan der, så vi simpelthen tilbage. Og det er jo selvfølgelig super, super fedt. Sådan. Skide godt. Skide godt. Okay, vi er tilbage. Vores Pokémon er helt op. Hvilket jo er super, super nice. Øh, lad os lave den her Thunderstone her. Skal vi ikke? Lad os, øh, lad os lige hurtigt gøre sådan her. Boom. Thunderstone. Hvad er så, Pikachu? Er du, er du, klar? Nej, okay, du er ligesom den rigtige Pikachu, der bare... Okay. Goddammit. Og det er... Det er sådan her, ikke? When exposed... Okay, du siger ikke særlig meget. Ved du hvad? Lad os bare få den her Raichu her. Kan du så stå et ordentligt sted her? Bum! Skide godt. Skide godt. Kom så, Pikachu. Udvikle dig til en Raichu. Og please ikke være en Jeg magter ikke en Kom Kom så. Yes. Sådan. Hvor er du fin. Hvad så, right you? Ja, yeah, lige præcis. Har du lært noget nyt egentlig? Nej, det har du nok ikke, har du? Nope. Okay. Skide godt. Det var fantastisk. Vi har allerede en udvikling på holdet, hvilket jo er super fedt. Hvad sælger du nu? Okay. Du, du sælger et eller andet. Det gør du da. Men, men det er ikke lige noget. Jeg vil bruge til noget, så vil jeg faktisk bare hellere selv skaffe de, de ting, jeg gerne vil have. Men jeg tænker ikke, vi er helt færdige med at, at få ting op i level. Hvis vi lige skriver det her. Hvis vi lige skriver Turtwig. Turtwig. og så Evo. Det er første level 18. Ej okay. Det var måske lidt for højt. Det er måske lidt for højt, til at, til at jeg lige har overskud til det. Mm. Ekens. Vil du lige være min ven her? Det kan godt være, at du bruger noget påsten på mig. Men, men det, det magter jeg sgu ikke lige. Ja, det, det gør du. Ved du hvad, du får bare en masse øh, skarpe blade. Øh, og, så, øh, og så aftaler vi lige, at du giver mig noget level her. Skal vi ikke sige det? Lad os sige det. Okay. Au. Det gør ondt. Sådan. Skide godt. Rådens kød. Lækkert. Det er jo lige det, vi har lyst til. Okay. Jeg, jeg tænker, jeg udforsker i en ny retning her. Okay. Jeg tænker lige hurtigt, jeg healer, og så er der jo en åben uh, lys. Wow. Okay, der er to bosser. Der er to bosser, og ved I hvad, vi skal selvfølgelig nok dem begge to. Sådan der. Lad os få healet. Lad os få scannet den her klemme af. Sådan. Det skal vi godt. Milk tank. Ej, det, det, behøver vi sgu ikke. Vi skal ikke lade dem slippe væk, de der bosser der. Jeg ved i hvert fald, at du bliver der. Beedrill. Men jeg ved jo ikke med dig. Okay. Skide godt. Leaf. Kom så med den. Du er ikke effektiv mod, mod mig, og jeg, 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 er udmærket mod dig. Så ved du hvad? Må ikke det går. Må ikke det går. Sådan. Skide godt. Lad os lige prøve en gang til her. Okay, vi bliver paralyseret. Nej! God damn Okay. Super potion. Kom så træst op. Du får lov til at angribe først nu. Okay, du får critical hits hele tiden. Det er også træls. Det er også træls, okay. Hyper potion bliver vi simpelthen nødt til at bruge nu. Altså, jeg, jeg gider ikke det her med, at, at, at Turtwig her går glip af noget XP. No thank you. Okay. Det er, det er selvfølgelig også fint. Også dig, Windows. Det, det er okay. Skide godt. Og så skifter vi lige til øh, Right You her til sidst. Kom så. Ja. Og så skal du bare lige hurtigt Quick Attack. Lige præcis. Level 15, level 17. Safety goggles, ved jeg, hvad, det behøver jeg, jeg sgu ikke lige en gang til. Okay. Lad os få healed, og så lad os få nakket den her kæmpe beach Det kan jo være, at vi er heldige at få et... beach øh, et beetroot, eller et eller andet, hvad fanden det hedder. Det kunne være lækkert. Det kunne være sindssygt, sindssygt lækkert. Hey, right, you. Det er vist dig, der er manden her. Så ved hvad? Vi starter med dig. Fondershock. Never, never mind. Det... Vi lader dig være for nu. Og så... Øh... Og så... Tror du ikke i sikkerhed? Hvad jeg tænker, vi gør nu, det er, at vi udforsker den her retning. Uh, og se hvad der er i den her retning Fordi det kunne jo være lidt interessant Hvad der er den her vej uh, vi, skal, vi skal nemlig have En fornemmelse af området her Jeg ved at vi oprindeligt spawnede Et eller andet sted hernede Så jeg vil helst ikke gå nedad Jeg vil hellere lidt den her vej Agtig uh, man, kan, man kan lidt snyde her Ved at sige hvor er der Pokemon'er henne, men du kan ikke se Hvad det er du kigger på så jeg tænker, det er udmærket. Okay. Lad os øh, lad os lige hurtigt få kigget her rundt omkring. Øh, lad os få øh, kigget vores område. Øh, se, hvad der gemmer sig her rundt omkring. Og så øh, så kan det jo være. Så kan det jo være. Vi finder et eller andet spændende så, som en gasly. Den er godt nok kun level 9. Det er måske ikke helt mig. Men ved hvad? Nu har vi i det mindste fået den scannet det er selvfølgelig super nice. Kaskun. Nok en af de mest ligegyldige Pokémon'er er nogensinde. Det, det er jeg sgu ked af, men, men, men sådan er det. Sådan er det, ikke? Okay, og du er... Goddammit. Lad os lige hurtigt scanne. Sådan. Skide godt. Skide godt. Og hvad har vi her? Herinde i skoven. Vi har en masse øh, forskelligt herinde i skoven. Det er jo selvfølgelig nice. Det er selvfølgelig helt udmærket. Det er sådan, vi vil have det. Men om der er et land der stikker ud lige pludselig, det ved man ikke. Jeg kan ikke huske, om jeg skal have men det er jeg i hvert fald gjort nu. Okay. Hvis vi kan finde en lille... Okay, hvad er det? Okay. Hvor sporter du helt præcis? Eller hvornår? Goddammit, hvis nu bare jeg kunne... Okay. Jeg har scant dig i forvejen, så ved du hvad? Jeg har dig et eller andet sted hernede. Det ved jeg trods alt. Så hvis vi lige øh, går ned til generation øh, generation øh, 4. Der har vi dig. Bum. Okay. Det er et eller andet med Star. Det er noget med Star, kan jeg huske. Og det var, det var min første flyve-Pokémon, jeg nogensinde fik. Øh, dengang jeg begyndte at spille Pokémon. Ja, Jeg startede i generation 4 og så fremad, og så er jeg sådan set gået tilbage på grund af øh, Pokémon Let's Go. Øh, jeg synes, jeg har fået en genial start. Generation 4 er altså bare min yndlingsgeneration, og det, det er det også stadigvæk. Og efter Sword and Shield, så skulle vi gerne få en remaster af øh, øh, Pokémon... Øh, hvad hedder det? Diamond, Plat og Pearl, øh, som jo vil være helt ekstrem. Altså, det vil... Uh. Energy powder, uh, jeg kan ikke huske hvad det gør Men uh, vi tager det jo selvfølgelig Bare alligevel Men det kunne være Så fedt at spille min barndom Igennem igen i ny grafik På en Twitch, altså det vil Det vil simpelthen være så fedt Jeg kunne også rigtig godt lide den her, jeg synes den er skrald Men jeg kunne lide den Dengang jeg var mindre Damn A Quicksire, yes lige præcis Sådan Der er en masse forskelligt her og der er også en Psyduck lige heroppe, hvilket jo selvfølgelig er fantastisk. Psyduck. Jeg er vild med Mistis Psyduck i serien. Øh, den gode gamle serie. Jeg så den her sammen med Korgi for... Øh, ja, det var faktisk tilbage i sommerferien. Jeg er vild med Psyduck. Det, det, er simpelthen... Psyduck er simpelthen bare genial. Altså, det, det er ligesom at se mig i skole i matematiktimerne. Jeg ja, er et stort spørgsmålstegn. Så, sådan er det jo. Sådan er det jo. Altså, det er der ikke noget at gøre ved. Det er bare sådan, man er. Eller, eller noget. Og vi, vi kan godt lide Psyduck, som, som Psyduck er. Hvad var det, der spurgte der? Jeg var lige ved at skrive ind, hvor, øh, hvor øh, hvad hedder det? Ej, jeg har brug for det der. Jeg har virkelig brug for dig. Please. Du er level 15. Det er jo simpelthen fantastisk. Ryulu. Udvikler sig til Lucario. Og Lucario er en af mine all time favoritter. Og jeg ved ikke hvorfor. Den er bare. Altså. Please. Ryulu. Vær min ven. Jeg prøver at bruge Absorb her først. Det skal ikke skade for meget. Det kunne være. At det er en galt. Okay. Razor Leaf kan vi godt bruge nu. Sådan. Skide godt. Counter. Okay, det gjorde rigtig godt det der. Okay. Lad os prøve back. Så lad os prøve pokeball. Please. Det vil være så kæmpe. Please, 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 please. Yes. Ej, hvor er det godt. Hvor er det godt, hvor er det godt, hvor er det godt. Okay, Raulu, Hvad for nogle speciale har du? Lad os se her. Special attack. 14. 28, det er. Men er det ikke også sådan, det skal være? De fleste af dine attacks er physical. Så det er sådan set fint. Damn, hvor det er godt. Hvor er godt, det er godt, hvor er det godt, hvor er det godt. Boost the speed stat each time Pokemon flinches. Mm. vi vil helst ikke flinch nogensinde, så ved jeg hvad, det er... Det, er, det, er, det ser vi bare bort fra. Okay, det er simpelthen fantastisk. Det er simpelthen fantastisk kommer lige en lille Raiulu. Hvornår udvikler den sig? Ej. Ej, det er simpelthen fantastisk. Prøv, det er bare godt. Det er bare godt. Hvad med dig? Sådan er. Okay, nu har vi skandt dig skide godt. Jeg tænker, at vi vender snuen hjem af. Så skal vi selvfølgelig også have et navn til Raiulu. Øh, ja, så kan I komme med et navn til Raiulu? det kunne simpelthen være stort, Det kunne være så smukt, hvis vi kunne komme med et navn til Raiulu. Altså, bager. Ej, hvor er jeg glad. Hvor er jeg glad, hvor er jeg glad, hvor er jeg glad. Det er simpelthen, det er simpelthen huge, som man vil sige. Okay. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig noget af den her video. Kunne I godt lide den? Tusind selvfølgelig like, subscribe, tryk på klokken og alt det andet der. Vi har fået os en Rajulu. God damn it. Smut med dig. Okay, ved du hvad? Du får simpelthen bare... Du får simpelthen bare med for... Okay, det, det er ikke... Det er ikke Rayulu vi er fremme. Okay. Ved du hvad? Du får bare Razor Leaf, så. Det er fint. Okay, du fik mig til at sove. Det er også fint. Selvfølgelig er det fint. Rayulu, kom på banen. Du skal, lige, du skal lige vise den her. Hvem der er boss. Force Palm. Okay, den, den er åbenbart hurtigere end mig. Det er også fint. Det er også, det er også super nice. Right you, search, vis hvem der er boss. Sådan. God damn it. Lort det Tusind tak fordi I med. Jeg håber selvfølgelig, at, at den her video kunne I godt lide. Så selvfølgelig like, subscribe, tryk på klokken. Og vis jer support for serien. Smid en kommentar øh, om hvad. Uh, Driftmoon. Hey, hey, hey. Thank you. Uh, smid en kommentar med, hvad uh, Rajulu skal hedde. Og så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang.